Men se, så hvad er det, de laver? Han er ude på, han er parret. Jeg har været ude og gå rundt i køkkenet her. Ja, det har vi så ikke. Ja, men så spær den af, skat. Det ved du, vi bliver nødt til at gøre til at starte med. Nå, se, den ligger sig ned, så den kan gå ind i tørvejr. Nå, det gad den ikke. Men de kan ikke finde ud af, hvem anden, der skal være med, og de lå på æggene begge to. De er fuldstændig syge bøtten. Så vi overvejer faktisk, at har gået den ene på æg. Ja, for du får se, at hanen går imellem. Ja. Lars, hønerne, det er ikke fordi, han vil parre dem, det er fordi, de slås. Det er derfor, han går imellem dem.